Og så kan jeg altså også høre nogle Nykøbing Falster-fans, der står og råber på Mulle, som Christina Christiansen jo bliver kaldt, Mona Cheba, med en ny scoring. Og prøv lige at se Mona Cheba, hvordan hun lige sætter Line Jørgensen i situationen her. Det er altså. Cheba, hun ved godt, at der skal bare trækkes nogle sekunder. Og så kan man lige så godt score også. Mona Cheba. Det her tryk, som Brasilien ligger på Tunesien. Og så har man altså lige Cheba, der kan gøre. Bien en place. Oh, det gør man godt. Pour la pivot tunisienne. Oh là là, le shoot merveilleux de Mouna Cheba dans la lucarne, coin long, et c'est la Tunisie qui mène. Il est derrière. Encore à tir bas. Johansson, il va péter les plombs, Benjamin. Et oh, så gør man bare sådan der, Mouna Cheba. Fantastisk scoring for ham. Lige præcis det, Tunesien havde brug for. Lidt luft. Prøv lige at nyde den her. Han er revet ind bag Arnhardt. Det her, hvordan det kommer til at foregå Tunesien. Ved lange, tålmodige angreb. Ah, det er fint der, Mona Cheba. Ja, første mål for hende, og så er Tunesien på måltavlen. Mona Cheba, som har scoret flere landsholdsmål end alle sine holdkammerater til sammen. Det her, det var landsholdsmål nummer 1.000. Mona Cheba med sin anden scoring, så står det 2-2. Ja, det danske mandskab her i starten af kampen, de bliver nødt til at passe lidt bedre på bolden. Tre tekniske fejl er det blevet til, hvor man ikke har grebet den. I hvert fald kan man kigge op på måltavlen og konstatere 21-24-9. Det bliver til 24-10 nu. Mona Cheba, en ny scoring. Oh là là, le shoot merveilleux de Mouna Cheba dans la lucarne, coin long, et c'est la Tunisie qui mène. Ouais, derrière. Mais Johansson, il va péter les plombs, Benjamin. Et la contre-attaque. Ça fait but, ça. Voilà. Eh oui, mais bien évidemment. Også med til VM-slutrunden her i Tyskland, det er altså en progressiv udvikling. Så meget plads kan man altså ikke give Cheba. Nej, syvende mål for hende, Mona Cheba. Der skal Sara Iversen altså bare tage skridtet. Det er rigtig fint til. Det her indspil igen fra Cheba ind til Kuki på stregen. Ja, Kuki, der har fået lov til at spille her fra kampen start i går. Der også markeret sig med screeninger og scoringer også. Mona Cheba igen. Fjerde scoring. Nej, de skal have stoppet hende. Brasilien 7-2 til Tunesien mod Rusland. Nu skal hun prøve at bringe noget her. Og så kommer Cheba. Og det er altså et bold, hun skal have Arnhardt ind i kassen. Fantastisk, at den går ind. Ja, den ligger. 24-9. Det bliver til 24-10 nu. Mona Cheba. En ny scoring. I hvert fald kan vi se godt på måltavlen og konstatere 21-24-9. Det bliver til 24-10 nu. Mona Cheba. En ny scoring.